Jo, hvad sker der derude? Pemi her, ny reaktion. CPH-platform er tilbage igen. Jeg, der følger med på kanalen, I ved, at jeg elsker CPH-platform. Der er kommet en Branko-ting, som hedder Corleone Flow. Så det er ikke en 60 seconds, så det er ikke en one way. Lad os se, hvad det er. Jeg håber selvfølgelig, det er rigtig godt. Alle jer, der følger med, I ved godt, at jeg er kæmpe stor Branko-fan. Det betyder også, at forventningerne er ret høje. Og når det så er den her platform her, med the mic og alle de her ting her, så er det jo klart, så forventer jeg nogle bars. Så jeg håber, der bliver rappet rigtig godt på den her. Ja, lad os bare tjekke den ud. Det er godt at se, at CPH-platform har fundet et nyt studie, de kan være i. Skud til hele holdet. Lad os tjekke den ud. Hey, how many brothers you got? Think it ain't the boy, we 21 savage. I'm a young gun, man, my put go on. Holla the truth, it's go go gadget. Go. Jump with a Benz, then kill cell, make me 4-5 with a 4-4-matic. Hey, Corleone on flow, we speeding, familiar for BL traffic. Hey, how many brothers you got? Think it ain't the boy, we 21 savage. I'm a young gun, man, my put go on. Holla the truth, it's go go gadget. Go. Jump with a Benz, then kill cell, make me 4-5 with a 4-4-matic. Hey, Corleone on flow, we speeding, familiar for BL traffic. Hey, Corleone. Allerede der, altså det lyder godt, beatet er selvfølgelig på, hans stemme er fed, alle de her ting her. Men ind i mit hoved, når det foregår på den her platform her med the mic og sådan noget, så er det sådan ærgerligt, når noget skal sådan gentages rigtig meget. Det her, det er bare vel egentlig et omkvæd, vi lige har hørt. Og jeg ved ikke rigtigt, om jeg synes, det passer på platformen. Det kan også være, at det er mig, der får snæversynet i forhold til, hvad jeg forventer på platformen. Det er fordi, at, ja, whatever, I ved, hvad jeg mener. Det lyder godt. Nu skal der bare komme noget sådan rigtig skarpt i verset, tænker jeg også. Og det er meget fint, at han siger sådan nogle ting, som har det der tool, som Go Go Gadget, Inspector Gadget, der har alle de der værktøjer, han bare, du ved, hiver ud af røven, alle de her ting her. Lad os høre. Flow på the road, Stalin hold fast for den ride, den er bumpy. To keys in the bean, det er en halv lille mil, jeg kan mærke, den er Friday bliver funky. Og min young brother, han vil bare squeeze, men ikke på den slags, som der giver dem deres munchies. For vi ryger ikke og drikker ikke længere hemkring, og fortalte jer at være nogle zombie. Vores navn ringer kom. Det var en rigtig vigtig linje, fordi at drugs og alle sådan nogle ting stadigvæk er en kæmpe stor ting i hiphop. Blandt rapper og alt sådan noget shit der, ved. Så det er mega fedt at se. Hvad er det, han siger? Vi har ikke længere tid til at være skæve og alt sådan noget der, fordi at vi har for travlt til bare at rende rundt og være zombies. Sindssygt vigtig linje, ærligt talt. Den kan vi godt tåle at høre igen. Og min young brother, han vil bare squeeze, men ikke på den slags, som der giver dem deres munchies. For vi ryger ikke og drikker ikke længere hemkring, og fortalt til at være nogle zombie. Hey. Vores navn ringer kokker ligesom hjemme i spidt. Ikke læg nogen story for den Bentley. Ikke læg nogen story overhovedet, bare sæt lokation på hemmelig. For de elsker, når Branks han er sød, men han kan også blive temmelig vemmelig. I would tell anybody outside the family what you're thinking again. Smid en lille tyr på nogle dong, så de sagde til mig, at de var Ben & Jerry's. Jeg vil skide på det. Var han selv lige i tvivl om, hvornår beatet droppede der? Det tror jeg, lad os lige se det igen. Smid en lille tyr på nogle dong, så de sagde til mig, at de var Ben & Jerry's. Jeg vil skide på de fucking sko, jeg har købt det lort, jeg har cash and carry. Havde Mike and Mary før Pop Smoke, klar at whippe dem butt som Harry. Kom en young brother og en cold man, men stik samme højde som Gary. Jeg vil den whip, før whippet en sturgeon. Bare køb i den Birkin. Hvorfor Brace, han putter det working. Kom hjem til noget chicken and jerkin. Bare køb i den. Se, manden kan jo godt rap, og der er den her sult her. En ting, som jeg også lige tænkte over nu her, det er sådan... det er sådan lidt musikvideo-form-agtigt, fordi man hører jo ikke hans live voice i situationen her. Og det er måske også en ting, der sådan er lidt ærgerligt og lidt trækker ned i forhold til det her, fordi det her shit skal vel spyttes live. Er det ikke det, man forventer lige præcis der? Lortet skal ske live. Kom hjem til noget chicken and turkey. Hey, how many brothers you got? Think it ain't the boy, we 21 savage. I'm a young gun, man, my put go on. Holler the truth, it's go go gadget. Go. Jump with a Benz, let him kill cell. Make me 4-5 with a 4-4-matic. Hey, Corleone on flow, we speeding. Familiar for BL traffic. Hey, how many brothers you got? Think it ain't the boy, we 21 savage. I'm a young gun, man, my put go on. Holler the truth, it's go go gadget. Go. Jump with a Benz, let him kill cell. Make me 4-5 with a 4-4-matic. Hey, Corleone on flow, we speeding. Familiar for BL traffic. Hey. Nå, og det var måske egentlig heller ikke et nyt studie, som CPH-platform havde fået her. Det kunne godt ligne noget af det, som vi har set før med BMB-ting, og der hvor Tobias Aldin han sætter på knapperne og sådan nogle ting. Skud for et stærkt beat, og det er jo selvfølgelig fedt med det der Godfather, du ved, tema på den måde der. Jeg
elsker nogle ting ved det her, og så er der også nogle ting, som trækker ned, synes jeg. Sådan, altså alt det, der bliver gentaget, omkvædestenen og sådan noget, altså jeg vil ønske, at alle, der havde med den her platform her, bare gad glemme gentagelser. Altså med mindre at, jeg kan bare ikke huske, hvordan det er, man formulerer det, men hvis du gentager en sætning, altså du siger en sætning, og du gentager den igen, så hver gang du har sagt den, så har den en ny betydning. Så er det selvfølgelig kreativt, så er det selvfølgelig fedt. Men jeg føler ikke, at den her platform her har brug for omkvæd. Altså, ind i mit hoved, så er det bare sådan lidt mærkeligt. Like, nej, ikke her, ikke her. Og så er det ærgerligt det der med, at det ikke bliver rappet live. Du ved sådan, åh, det kan jeg også mærke, det sådan irriterer mig på en eller anden måde, du ved. Fordi han er så dygtig, Branko, så forventninger er der jo også bare til, at han leverer det der sindssygt hver gang. Der er nogle gode ting, og igen, man kan mærke, at manden godt kan finde ud af at skrive, og man kan også mærke, at han har lyst til at skrive. Jeg tror ikke på, at han sidder og skriver tekster og keder sig med det. Jeg tror stadigvæk, der er sådan lidt nørd inde i Branko, hvor han tænker sådan, okay, det var et fedt rim. Nej, det, så scratcher han det, og så laver han et nyt, og sådan nogle ting. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad I tænker om det her, fordi at det er ikke sikkert, at I har lige så stor forventning til det der bar-univers, straight-rapping-univers på den her platform her. Men det er i hvert fald sådan, jeg ser det. Jeg kunne godt tænke mig at høre det, fordi her på kanalen har jeg Danmarks bedste kommentarfelt. Skriv, hvad I synes. Jeg elsker at høre jeres holdning. Tak fordi I så med. Peace.